outside buy it. Men Smilla har været meget mere udfaren end Lukka endda. Men det er helt over. Hun ved godt, hvor hun hører til. Hun holder til omkring de mennesker. Her. Så må de ikke røre ved. Så vi gør sådan, når vi er på travetur med mange hunde, så rører vi alt om det sidste gang med Smilla. Fordi så fylder hun alt for meget, hvis vi gør det. Ikke? Men John, du kan ikke fylde en spor på den her halvmørke. Jo. Det tror jeg ikke på. Så bøger de alt folk. Og Smilla er godt på og bøger om hesten. Men der sagde jeg godt, at jeg ville vente fra hesten og kalde til Smilla. Det er kun for kort. Sit! Hun fik nærmest, at jeg gik så hurtigt, så hun kunne næsten ikke.